Sådan folder du en bog ud af et stykke papir. Bogen er på 8 sider, når I er færdige. Det eneste, du skal bruge, det er et stykke papir og en saks. Det er vigtigt at være præcis med sine foldninger og gøre kanterne skarpe. Det første, man gør, det er, at man folder fra den ene korte side til den modsatte korte side, folder ud igen, folder fra den ene lange side til den modsatte lange side og folder ud igen. Så skal du folde fra den ene korte side ind til midten, og fra den anden korte side og ind til midten og ud igen. Så folder man fra den ene korte side til den modsatte korte side ved at folde den på midten. Nu skal I klippe. Man klipper der fra den kant, der er foldet, og altså ikke heroverfra, hvor man kan åbne, og man klipper fra kanten og ind til midten. Når man har klippet, så kommer der sådan en kant, man kan åbne her. Så folder I den ud, folder den på den lange led, og ved at skubbe den sammen, så opstår der sådan en mund. Den mund giver det mening at folde rundt om den ene kant, man holder i hånden, og den anden bliver foldet rundt om som et omslag. Så er bogen færdig. Jeres bog skal selvfølgelig handle om jer selv. Så på forsiden skal I tegne billeder af jer selv og skrive jeres navn. På den næste side, der er det jeres skostørrelse, og I skal måle skoen i centimeter. Så skal I skrive, hvor gamle I er, tegne en flag og en lagkage med det antal lys, der skal være i. Så skal I tælle rokketænder. Man har 20 tænder, der skal tabe som rokketænder. Her er der tabt 3, så mange der bliver tabt 17. De 3 er tegnet her. Så skal I skrive, hvilken nummer hus I bor i, og tegne et billede af huset. Så skal I finde ud af, hvor mange bogstaver I har i familien. Jeg hedder Maiken, min mand hedder Troels, vores børn hedder Gustav og Albert, så vi har 24 bogstaver i alt. Så skal I måle, hvor høje I er, tegne et billede af jer selv, hvor I bliver målt. Skriv herude, hvor høje I er i centimeter. På bagsiden der må I selv vælge, hvad I vil skrive om. Det skal bare have noget med matematik at gøre. Det kan være, hvor mange stoleben I har i huset, eller hvor mange tallerkener I skal bruge, hvis det skal være til morgenmad, frokost og aftensmad, eller hvad I har lyst til. Husk at tegne et billede af, hvad det er, I har talt. Rigtig god fornøjelse.